Hvad så alle sammen? Velkommen til endnu en video. Håber I har det fucking godt derude. Ja, jeg laver lige en hurtig intro, fordi at mit kamera har fucking drillet mig. Jeg har ikke fået min intro med til min bodylat haul, så derfor får jeg nu, her og nu, lidt håndhold. Men heldigvis er det her wide angle, og jeg håber det er okay med jer derude. Men ja, skal ikke bare springe frem i videoen, hvor jeg allerede er i gang med min unboxing. Vi er nået frem til, at jeg skal vise mine to første proteinpulver. Og beklager, jeg har mistet en del, og jeg er faktisk selv irriteret over det fucking lortekamera. Jeg glæder mig om et år, hvor jeg vil svare op til det vildeste kamera. Og når jo, en ting til. Tusind tak for alle de nye subscribers. Vi er præcis 14 subscribers fra at ramme 900. Det er sindssygt, hvor hurtigt det går nu. Og det kommer til at gå hurtigere og hurtigere. Og jo mere I subscriber, liker og kommenterer, jo større muligheder får jeg for at lave vildere content. Og en ting til. Jeg vil fra nu af poste dagens kommentar, så husk og smid en kommentar ned i beskrivelsen. Hvis det er en super fed en, så kommer den med til næste video. Yes, skal vi ikke bare i gang med unboxing? Så er vi tilbage. De første to smag er strawberry white chocolate. Jeg har købt to af hver smag, så jeg har kun købt tre smag, men to af hver, 2 kilo hver. Mega nice. Jeg har købt strawberry white chocolate. Det er så lang tid siden, jeg har smagt dem. De smager så sindssygt godt, og jeg vil klart anbefale dem her. Og jeg håber, at jeg kan variere det med de andre smag selvfølgelig. Jeg har købt som sagt 2 kilo af hver smag, og det her de er de første. Så er det egentlig bare tid til næste. Så har vi de her to vaniljesmag. Uff, vanilje er en af mine yndlingssmag. Det er den mest basiske smag, man nogensinde kan få af søde sager. Og den burde være kedelig, men for mig er det noget af det bedste, jeg ved. Derfor har jeg selvfølgelig købt 2 kilo vaniljesmag. En af mine favoritter fra Bodylab. Og især Bodylab elsker deres mix. Sådan her ser det ud. Ja ja, ja ja. Der er ikke så meget nyt ved dem. Jeg siger bare, vanilje er en af de bedste. Og så kan jeg godt lide konsistensen. Fordi når man køber den med kakao, den er alt for blød og alt for puffy. Det siger, at når man skal til at hælde, sviner det over det hele. Det er også grund til, at jeg ikke har valgt chokolade denne gang. Men ja, vanilje er min anden smag. Ja, ja. Så kommer vi til den nyeste smag i samlingen. Det er Bodylab Vanilla Ice Coffee. Ja, ja. 2 kilo af dem. Jeg elsker smagen af kaffe, så det her det var oplagt for mig at prøve at smage. Jeg har ikke smagt den før, og den er relativt ny. Jeg ved ikke, hvornår den udkom, for jeg følger ikke så meget med på deres sociale medier. Men da jeg skulle til at købe proteinpulver, så så jeg, at de her var helt nye, og tænkte, jeg skulle da prøve dem. Og det blev så 2 kilo af dem. Jeg tror, at jeg ikke kommer til at blive skuffet. Jeg tror, at det er noget, jeg kommer til at elske helt vildt meget. Så det er mega fedt, at de har lavet den her smag. Sindssygt nice. Kæmpe respekt for den nye smag. Og jeg kan godt lide deres nye indpakninger. Det har jeg glemt at sige med de andre også. Mega lækre indpakninger. De blev pænere og pænere. Stadig i en pose, men altså det er bedre end en spand, tror jeg. Jeg ved det ikke. Sådan her ser det ud. Så har jeg selvfølgelig også købt noget pre-workout. Ja ja, jeg har købt Bodylab pre-workout med BCA. Og det er sweet cola, fordi jeg har smagt de andre smage. Og jeg bliver simpelthen for træt af dem. Så jeg har valgt cola smag til alle tre pre-workouts. Sindssygt godt før træning, der er jo koffein i. Så det giver et boost til træningen. Og det er derfor jeg har købt dem. Fordi så pludselig jeg kan købe Noco. Fordi Noco er for dyrt. Jeg har fået et usundt forbrug med min Noco. Hvis jeg der har fulgt med på min Instagram, I ved hvor mange Nocos jeg har købt for det seneste. Fordi jeg simpelthen mangler den energi. Nu har jeg de her pre-workouts, og derfor er jeg mega glad for, at jeg kan spare en hel masse nu. Og selvfølgelig drikke normal kaffe om morgenen, og pre-workout inden træning. Også normal kaffe inden arbejde eller sådan noget, fordi jeg skal ikke drikke pre-workout, når jeg ikke træner. Fordi det er også ret dyrt stadigvæk, men det er billigere end en no-go energidrik. Alle sammen sweet cola, som sagt. Jeg kan ikke lide de andre smag, jeg synes det var sindssygt dårligt. Det er nogen, man bliver hurtigt træt af, og man bliver aldrig træt af cola. Så er vi nået til det nye BCA. Eller det hedder normalt BCA. Jeg har købt noget nyt, de har inde ved Bodylab. Det hedder EA. Det har haft en måned, 2 måneder nu. Det hedder EA. Det er i stedet for BCA, så er det her 9 forgrenede aminosyre. Og BCA er normalt kun 3, så det her det er ekstremt. Og det samme igen. Jeg synes de andre smage, de er blevet af helvede til. Så jeg har igen valgt cola smag. Og pakkerne ser sådan her ud. Og der står også, det er vegansk. Det er godt for jer, der er veganer og gerne vil have forgrenet. Hvorfor har jeg købt EA, når der egentlig er det i alle de andre ting? Jo, det er fordi jeg cutter lige nu. Det vil sige, at jeg spiser kalorieunderskud. Og jeg har bare hørt, at sådan noget her, det er rigtig godt for dem, der går kalorieunderskud. Det er rigtig godt til at vi lige holde sin muskelmasse så godt som muligt. Selvfølgelig, når du spiser kalorieunderskud, så vil du altid blive et af dine muskler og din fedt. Men dem her glæder mig så meget til at smage. Udover det, så har jeg fået en masse små gaver, fordi at man får umiddelbart masse små ting, når man køber stort ind. Det er sgu fedt nok. Og selvfølgelig har de også lukket mig til at købe noget omega-3-piller. Det vil sige, det er fiskeolie. Jeg kunne sagtens bare købe det i Matas. Jeg har faktisk også lige været inde og købe i Matas.
så har jeg fået en virkelig mærkelig gavepakke. One hour later. Der er også et rigtig godt motto på den her gavepakke. Her står der: When life gives you lemon, you ask for something higher in protein. Ja tak. Fuck, hvor genialt. Og det står her: gratis gavepakke. Lad os se, hvad det er. Ja tak. Vi har fået classic pancake waffles, high protein baking mix. Hvor lang tid var den her? Okay, 2022. Jeg kommer ikke til at bruge det her, før jeg får mit eget køkken. Så kommer vi til at bruge alle de der Body Labs ting til den tid, når jeg får mit køkken. Fordi det her kommer ikke til at bruge før 2022. Den her kan heldigvis leve i 2 år endnu. Så det skal jeg bare huske, fordi den bliver i gemmeren i fucking lang tid. Mega nice. Hvad har jeg fået mere af gaver? Masser af proteinbarer. Som sagt, jeg er ikke stor fan af Body Labs proteinbarer. Det er okay. Jeg har fået 2 hazelnuts and chocolate. 22 protein. Det er sikkert lækkert. Overvej at tage en med til arbejde nu. Vi har givet ikke spise mere food derovre. Jeg er træt af at spise derovre hele tiden. Så jeg har fået sådan nogle små nogen. Body Lab Crunches. Glutenfri er det helt nice. Tak for alle de her små gaver. Det er bare smagsprøver. Men altså, jeg er glad for alt det, de laver her. Altså, de har også sindssyge ordsprog og alt muligt. Motivation, speech, quotes på deres pakker. Mega smart. Og det er noget, man kan gemme og bruge til selfie. Det er sindssygt motiverende at læse noget der. Så ja, vi har sgu ikke mere ud af, end jeg har fået en kæmpe tak for købet. Ja, nu er der ikke så meget mere. Endnu en gang, vi er så tæt på de 1000 subscribers nu. Hvis I får mig herop, så kan jeg endelig skrive til jer derude. Jeg kan lave fede opslag. Jeg kan poste billeder, jeg kan poste tekst, jeg kan poste... Jeg kan poste spørgeskemaer. Det er en stor hjælp. Altså, jo mere I subscriber og liker og følger og kommenterer mig og gør alle de der ting der, jo vildere ting kan jeg lave for jer. Lige nu er jeg selvfølgelig begrænset, men jeg kan lave så meget ud fra hvor mange der følger mig. Jo flere, jo vildere ting kommer jeg til at lave. Endnu en gang tusind tak. Og nu hvor I nåede så langt, går jeg ud fra at I kunne lide videoen, så håber jeg I gider subscribe og ring den klokke. Ding! Og så ses vi bare en anden gang. That it started, that of me up, now I'm golden. Think the glass in the match, the frames.